Hej alle sammen, og velkommen til en video. I dag der spiller vi endnu mere inde på det her map. Og ja, står ikke 32 af det hele, og så lige hurtigt off cam, men jeg startede, så har jeg lige sat teleskopet sådan her ned. Jeg har nogle flere penge nu, og jeg synes faktisk, vi skal købe noget, fordi at synes jeg bare, vi skal. Så ja, det gør jeg lige. Så jeg starter med at gå her nu. Så går jeg noget små træt. Sælger den her. Sælger frontlæseren. Sælger den der. Og det var vist det. Så går vi her nu. Og så får vi lige hurtigt købe salget til at skrive lige der. Skal vi her nu. Den der. Der. Jeg kan ikke. Jeg tror, at vi gør sådan der, ja. Så er det forskelligt tjole og sådan lidt mig, jeg tror det var. Jeg vælger at tage sådan nogle her på. Og så vælger jeg at give et stort pack, så den får jeg købt. Selvfølgelig har jeg en redskaber til. Som nummer et ting, det er sådan en her. Sådan der. Sådan der. Så skal jeg reloader, og så skal jeg være sort. Jeg har nu, så okay. Du bliver. Ja, vi starter bare lige med et skov til at starte. Hold da op, det lækker. Så skal vi sådan der, hamre op i den. Så får vi lige at starte den. Og det er en Volvo, det her. Hvilket er meget, meget lækkert. Volvo. Kom igen, det kan jeg da. Sådan. Så er vi hernede. Og købe den for, når vi skal til at køre stak og sådan noget. Og sådan noget. Så. Og så solgte jeg selvfølgelig også den traktor. For jeg tager sådan måtte have med. Som er ret spændende. Og vi skal selvfølgelig have frontlæser på. Så den får vi købt. Så nu har vi her en anden. Og se på frontlæser. Det er for lidt, altså. Tigger faktisk også ned her. Okay. Så fort. Så op der. Hvor vil du have vendt det? What? Jeg synes sådan. Åh, oh, det var faktisk fint nok. Jeg synes, jeg slukker det. Ja, det er rigtig fint nok. Så vil jeg have en frontlæs, eller hvad jeg kan gøre på. Og jeg kunne det. Yes, det kan den også. Så kører vi tilbage her. Så skal vi selvfølgelig have noget her. Ja. Og så er det, vi skal have skål til mere, tror jeg, det bliver sådan mere til møg og sådan noget. Ja. Okay. Og vi er en fint og lille dag. Helt stille. Hvordan kan jeg komme hen over det? Hvor er den oppe? Hopper jeg ind igen? Ja, vi skal jo have købt noget mere, faktisk. Vi kan lige gå tilbage, nemlig.
Så går vi nu herned igen. Den har jeg så ikke taget ind. Nå. Vi skal hen under. Den har jeg så taget ind. Vi gør lige hurtigt sådan her. Og bare rulle det, der tager en masse af penge. Så en lille. Men jeg selvfølgelig også skal købe de penge ind igen. Køb den helt store. Så vil jeg sætte den ind her. Men vi har ikke noget vand. Nogle snowballer. What? Okay, men får, så tænker jeg også, at jeg skal få et sted, hvor der får. Så kører der nogle af de bander der er i. Må. Så kigger jeg herinde. Der. Så får. Se. Det er her. Så går de. Så skal vi bare køre nogle af de baller her i. Ja. Lige så i her. Ja, mange her. Hvis nu er hvor skal vi så lige stille dem? Tænker vi stille dem her, så kører vi tagen. Tænker jeg, hvad vi gør. Dum, dum. Så bliver jeg også den sidste dreng inde. På den her er kommet op til ud. Dum, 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 dum. Okay, ja. Okay. Så der. Så er det lige her. Så lukker den. Der. Og så lukker der. Og så så lukker der. Så der. Så er fat i denne her end. Så lukker den her.
Bam, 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 bam. Schon. Så man ikke kan finde et sted og sætte dem op i en væg eller sådan noget. Og sådan lidt, lidt afskift fra alt vinden, så det ikke vælter. Fy, vi skal af, eller så kører der noget hjemme. Ellers så skal vi køre frem og tilbage til testarbejde, så kan vi køre frem og tilbage til Skobles, så det til, at der kommer indtil at der kommer en også for tilbud, så man kan køre med den ned. Eller så kan vi frem og tilbage med til problemer. Det er lige derinde.
smash the button hang. I'm in the give up to end. Sådan der. Når jeg kommer hjem, går om 4, men ikke mere tid sådan nu til at sidde og tage. Fordi jeg nemlig så selvfølgelig et CS med min far. Så jeg tænker, vi sætter den her på marken igen, og så skal jeg lige spille CS med min far. Eller så. Ja. Så kommer der måske en video med det ud her, det her ud i morgen. Det er du ved, jeg sgu. Gør det lige her. Det her er meget lige klar til næste gang. Sådan der. Slukker vi den, og så siger jeg tak, fordi I så med, og I må have det rigtig godt. Hej.